Yeah. Good. Hold on, hold igennem. Ja, okay. Det er spændende. Det er en lem. Det er ikke et lem. Det er en lem. Ja, okay, godt. Det er nok bedre, ja. Ja, hvor vil du stå? Ja, okay. Her bliver du her. Nej, det skal nok komme. Det er ikke noget. I morgen. Thank you.
Nå, det skal jeg sætte mig. Tak for det. Jo, kan godt huske. Og der er hønsejagt hernede. Jeg læste. Lita. Hej Luna. Ja, ja. Ja, Luna.
Thank you.
Oh, this guy. Hi. Hi, Pony Man. Okay, Pony Man.
Ich schnapp mein Gier.